Prøv at venner, der er simpelthen sket det mest sindssyge. Solen bærer. Så skal du filme solen, Fred. Jamen, så bliver folk jo blændet. Så bliver man blind jo. Solen bærer, og Albert er taget på hyggeture. Nej, ikke mere. Nu er det ikke sjovt. Ikke mere nu. Jeg er i hvert fald taget til. Jeg er taget til Dubai. Eller hvor? Så vi er i Emiraterne, men vi er i en by, der hedder Abu Dhabi. 100 km fra Dubai. Det blæser lige lidt meget, ikke? Flot ud med dit hår. Gør det det? I kan mærke. Kenneth, der er det 36 grader. Brr, sindssygt. Det her er også sindssygt. Crazy. Men grund til, at vi simpelthen er i Abu Dhabi, og vi ikke er i Dubai, det er fordi, det her, det er sindssygt crazy. Det er så dumt. Fred, han har bare fundet det sygeste hus til os. Det er sådan, jeg kan jo, det ved du. Mangler du noget, så skal du bare ringe til Fred. Det her, det er crazy. Hvor har du overhovedet fundet det? Det kan jeg jo ikke sige. Det er en kontakt. Det er sådan noget, jeg kan. Det er vi enige om, at vi ikke skal betale noget. Ja, det er gratis. Det er et kæmpe hus. Jeg har også to biler til os. Ja, altså, vi kan ikke nøjes med en. Hvad mener du? Du købte to biler til os. I hvert fald fundet dem, ikke? Så må jeg lige se. Og det er nogle store motherfuck. Om hernede må man slet ikke, altså du ved, man må ikke engang bande. Hvad flikke F-ordene? Nej, ikke F-ordene. I stedet for fuck, så siger vi frog. Okay. Frog, den er fed den her. Frog, er der sindssygt, den er fed den her frog. Så det er bare, altså. Det er to biler til os. Så det er en hver, ikke? Så må du selv vælge, men jeg tager den her. Ikke mere ventetid. Lad os gå ind og se huset. Jeg skyder på, og det siger bare lige nu. Det her hus har minimum. Ja, kom med den. Koster 50 millioner. Det skulle faktisk nok ikke meget galt. Men altså, Fred får det lidt billigere. Så vi får det gratis, ikke? Du skal ikke tage. Kig her, ikke? Det er haven. Det er ikke den største haven. Ej, prøv at høre, vi skal ind og se huset. Det kan godt være lidt svært at åbne. Prøv at høre, tror du ikke, jeg har styr på at åbne en dør? Okay. Er du klar? Gå lige væk. Farvel, vi ses, Fred! Ej. Kæft, det lille idiot, du er, mand. Albert? Ligesom 2 timer. Jeg må bare blive låst ud i 2 timer. Hvorfor 2 timer? Det dør er varme jo. Kom nu. Fredel! Faste prisler! Vil du ind? Ja, jeg vil meget gerne. Så skal du sige kodeordet. Okay, jeg ved godt, hvad kodeordet er. Mama Coco! Mama Coco! Jeg må komme ind! Okay, kom ind. Men i hvert fald, altså, det her, det er Tsukasa Miserole! Du går ikke og zoomer for meget, vel? Altså, du er ikke zoomet for meget. Jeg zoomer helt ind. Man kan kun se sådan her. Det er okay. Fred, han har i hvert fald skaffet det her kæmpe hus, og jeg fatter stadig ikke, hvordan du har gjort det, Fred. Ja, jeg siger det ikke i hvert fald, men skal ikke tænke på det. En lille house tour. Der har vi spisestuen. Stuen bare. Nej, ikke spisestuen. Nej, den er her. Nå. Vi har ægget. Det er den gode. Ej, hvor er det lækkert, ikke? Det er rimelig. Og lidt. Hvem er det? Det ligger vi bare. Hvem er det? Hvem er det? Det. Vi har kun set en tiendedel af huset. Så let's keep going. Hvis du mener det på den måde, det er let's keep going. Udforsker spisestuen. Er du med? Gulvet er så rent, at man kan slikke på det. Ej, det er faktisk ret klamt. Shhh, Albert. Så ren er det heller ikke. Så er vi kommet ind i spisestuen. Eller det her, vi spiser al vores mad. Og jeg lover for, I har kun set 2 af rummene. Der er 37 rum. Skal du ikke tage dig der på væggen? Hva? Skal du ikke tage dig der på væggen? Det er lige meget. Det er noget helt andet. Hvad er det her? Det er 3 legender. Kong Marius, han var kongen af Abu Dhabi. Det er hans bror og hans søster, ikke? De er kongerne af Abu Dhabi. Og det er meget normalt, at man så har billeder af kongerne. På! Du robotdans! Jeg åbner døren, og så kommer du ind og ser det. Han er syg i hovedet. Altså, der er slet ikke en klik efter, vi lander med flyet. Jeg tror ikke, han har fået nok ild deroppe eller noget andet. Lidt weird. Welcome to the bedroom. Se her på, her så har vi bare den sygeste. Åh, for helvede. Så er vi sygeste seng. Og det gode her er, at man bare må have sko på væggen. Nej. Se nu der. Tror du bare, der er en, der går og gør rent og sådan noget, og rærer sengen for dig? Og laver mad til dig og sådan noget? Det er der jo ikke. Og nu se det der. Og vi har også taget lidt det ud. Det var meget det her. Skal gøre sådan noget her. Så du er så. Undskyld mig. Så er der badeværelse. Dus. Det er røgspuler. Let's try it. Okay, det er fucking mærkeligt, det her. Du er bindegal jo. Det er drikkevand. Den er ikke lavet til at skylle røven. Det her, det er Jays værelse, skal vi også lige sige. I ved, den anden del af Hitmakers, men Jay og Heiklin, han er på ørkenvandring, faktisk. Han er på pilgrimstur, han er klar til at emigrere til Medina. Jamen ser vi nok ikke lige forløbig. Men mens Jay er væk, kan vi vise huset. Kig her, så har vi spisestue nummer 2. Vi har sofa. Abu Dhabi, ja. Life and Times. Og endnu et billede af kongen, hernede kalder dem Jigsaw. Jigsaw er sgu da fra filmen Sawhund. Det er sgu da fucking nøjeren. Og ikke, det er sgu da fuck nøjeren. Albert, vi snakker ikke om det her. Men prøv at kigge her. The Iceland of Abu Dhabi. Det er sådan, jeg så ud for 50 år siden. Ah, der har vi faktisk vores lille have. Ja. Hvad siger du? Der har vi vores egen lille have. Prøv at mærke det. Vi har græs. Men det er ikke rigtig græs. Det er sådan noget plastikgræs. Prøv at komme og mærke. Og der har vi vores lille. Det er nøjeren fedt. Hey. Så har vi køkken herinde. Det her, der bare bliver lavet mad, og der bliver gang i den, og bus. Køleskab. Skal I se det?
Hernede der er det jo meget normalt, at køleskabet er proppet altid. Så det er det også her. Selv en fryser. Der er også mad i. Så det fungerer på samme måde her, som det gør derhjemme. Det er godt, Fred. Vi har vist alle rummene nu i underetagen. Der er tre etager. Men jeg skal ikke lige tage skoen af, så. Tror jeg altså. Fred, det er for sygt, jo. Fred, det er sgu da for vildt. Det vil jeg vælge. Hvorfor kan du ikke kongen? Det er kongens cykel. Det er kongens cykel, jo. Du kan da ikke bare tage en cykel og syge. Kom nu væk med. Altså, det går rent for dig. Ja, din mor er der, ikke? Det er der endnu billede, ja, billede af kongen. Og her er et billede af hans forfædre. Men i hvert fald det her, det er kun første etage. Du skal gøre alting, køre en langdrag. Altså, lad os bare komme op. Mar, anden etage. Her der sidder vi bare til fjernsyn. Tyver har det magt. Her der har vi simpelthen de gode drinks. Der er det bare fyldt op. Så har vi Moët Chandon. Moët Chandon. Som det hedder jo. Det ved alle. Skal vi spille fodbold? Skal vi det? Kom, en mod en. Fred, jeg elsker det her fodbold. Så har vi et til værelsen, hvor man kan sove. Hvor er kongen? Det her er kongens værelse. Det her. Kong Marius. Hvor gammel er kongen? Det snakker vi ikke om hernede. Der har vi ham. Kong Marius. Har vi et til badeværelse herude? Han er syg i hovedet. Hvad? Hvad du lavede? Jeg sagde ikke noget, jeg sagde bare stod der. Jeg sagde, du var sygeligt god til det, du gør. Når jeg åbner døren, skal du filme mig. Stop. Han er syg i hovedet. Det gør ingenting. Jeg hørte det godt, din idiot. Room number 5. Hits. Vi har tre guitar. 1, 2, 3. Det er faktisk lavet en sang om. Vi vil tage herned også for at skrive hits. Hey. Vi vil tage i sommerhus, sommerhus. Ej, men den er også, det er work in progress. Måske kommer der et nyt sommerhit ud, det regner vi stærkt med. Så vil jeg også bare en lille terrasse herude. Og det gode er her, ikke? Jeg sagde til Fred, jeg vil kun have sol i hovedet. Jeg får kun sol i hovedet. 36 grader, hva'? Der er en til etage mere. Lad os hoppe op og se den. Og prøv at høre her. Jeg ved godt, at I tænker, har kæft for dig meget. Ja, det er der. Så er der bordfodbold. Folk er meget små hernede, og kongen er jo heller ikke specielt stor, så han. Og herinde, der har vi simpelthen mig og Fredes værelse. Der skal der blive gjort rent. Er det ikke det? Christine. Hello. Hello. Hi Christine. Nice to meet you. Fred, gør hun rent, eller? Ja. Yeah. Okay. Nice. You're welcome. Nice to meet you. Can you say hello? Hello. Thank you. Yeah. Har vi en, der går og gør rent for os? Ja. Yeah. Fred skaffer det helt. Hun gør ikke kun rent, hun laver også mad til os, og den skal vi være rigtig søde imod. Jamen okay. Det er sådan, det skal være. Det er her, jeg sover. Og Fred, han har selvfølgelig dippet den her. Det er Fred, så han sover herovre. Her har vi et billede af en elefant, som kongen selv har malet. Hvad sker der? Hvad sker der? Det er fordi, vi er i et muslimsk land, så der er bøn. Hvor her? Hvad filen sker der? Abu Dhabi er jo en del af nogle andre emirater, så de beder 5 gange om dagen. Det er bøn. Jeg elsker det, Fred. Fred, hør på kongerne, der snakker. Men det er i hvert fald rummet. Det er det. Skal vi gå nedenunder så? Hvad er det her? Du bliver sikkert kigge der. Jamen, der er flere ting nedenunder, som er sjove. Der er også poolen og sådan noget. Vi skal... Prøv lige holde kæft. Det er sgu da dig. Nej, det er det ikke. Ej, hvorfor fanden skulle jeg hænge hernede? Ikke mig. Det er sgu da dig. Det er sgu da ikke mig, der hænger der. Hvorfor fanden skulle vi er 5.000 km væk fra hjemme? Brug nu lige, jeg er ikke dum, jo. Nej. I hvert fald nu har vi fået set hele hytten. Hvad er det, spørger du om, Fred? Vi vil have frokost. Yep. No, that's fine. It's fine. Yeah. Thank you. Thank you. Okay, I'm outside if you need anything. Yeah. Yes. Sure. Jay, han er stadig kommet hjem, så derfor besluttede vi os for at hoppe i poolen. Der var også tennis, jo. Ej, Fred, vi skal næsten spille her en eller anden dag. Det gør vi i morgen eller sådan noget. Så skal vi vise dig poolen. 36 grader. Den er kæmpe, palmerne. Skal du ikke i, Fred? Okay, nu har jeg ikke taget badetøj på. Åh, oh, det er dejligt der. Du er en lille vandhund. Hvad med, vil du ikke ind i saunaen? Er der en sauna? Helvede ikke, der er boblebad. Det er uden vand. Det er boblebad. Boblebad. Det er virkelig fedt det her. Fred! Albon! Jeg kan ikke pisse. Jeg har været cool igen. Hvad så dejligt? Det var dejligt. Vil du se fitnessrummet? Hej fitnessrum. Du har aldrig set mig pumpe. Nu leger vi, ikke? Daddy, det der det er for piger. Og det er de store. Det er drengene, jo. Det er det, jeg prøver at sige. Vil lige så godt snakke med de største, jo. Jamen, jeg kan lige så godt. 40 kilo. Nemt, siger jeg. Prøv, Fred, jeg gider ikke det fitnesscent. Skal jeg løfte den der? Yes. Du må ikke slippe. Du må fandme. Du skal ikke længere. Det er opvarmning. Vi hopper tilbage. Er der en pussy daddy? Er der ikke til træning? Er der ikke til det sjove? Hvor er vi, Fred? Jamen, vi står lige ude foran Jumeirah Hotel, men vi er på vej i Marina Mall. Vi er på vej i Marina Mall. Og jeg lover for, at det her det er crazy. Altså herinde, der kan man kun købe dyre ting. Kan også købe billige ting, faktisk. Men vi skal ind og kigge på nogle ting. Let's see what happens. Er du klar? Og herinde bare lade være med at filme for meget rundt i centret. Hvorfor? Det er der, når alle de der shiker. Vi prøver at lade være med at filme så meget. Man skal være meget varsom. Man må ikke filme særlig meget her. Man må ikke filme særlig meget, vi er meget nøje på. Ja, vi har det nøje. Altså, vi kan blive sendt i fængsel, og... Men vi filmer til vloggen, fordi det er important. Det er det. Hvad så? Jamen, jeg har jo været i det her indkøbscenter, siden jeg var 9 år. Jamen, du har da aldrig nogensinde været før selv. Jo. Eller, nej, det er det andet, jeg tænker på. Det er et Herlev-center. Nå, jeg glemmer helt, som vi er her. How much for this? It's a
approximately 35,000. Okay, der skete det sygeste. Jeg står ude for en Rolex her. Til min nok at se, så har vi lige været derinde. Vi snakkede om, vi vil gerne have et ur. Så er der købt ur. Hvad siger du, Fred? Det er en vanvittig impulskøb. Jeg bliver også nødt til at købe et ur. Fred også købt. Så jeg skal leve og passe der resten af måneden i hvert fald. Men tillykke med det. Der er diamanter på. Hvad er det, noget pump vil sige til det? Ice. Har vi købt ur, fordi vi synes, det var mega, mega fedt ur. Eller jeg købte det, fordi jeg synes, det var mega fedt. Jeg synes, det er mega flot. Og jeg kommer til at have det her resten af livet. Du ved, 20 år i fremtiden, du ved. Siger tillykke med det. Ice. Jeg fik købt det. Ice. Jeg ved slet ikke, hvad jeg laver. Det er mega fedt ur. Det er en investering, altså. Jeg synes, det var mega flot, så hvorfor ikke gøre det? Og så er det sådan, jeg er lige gang med at købe. Er det Rolex? Det er diamant. Det er diamonds. Det ser sgu nice. Jeg er jo ikke ude at rulle så vildt, jeg er bare ude at købe en gimbal. I hvert fald, jeg tror også, vi slutter videoen i dag. Vi har været ude at shoppe, det har været en lang, lang dag. Vi mødte Jay. DJ er også små. I hvert fald, det har været for sindssygt. Jeg fik også købt et ur. Vi siger tusind tak for dag. Ice. Nej, vi er ikke så ice. Tusind mange gange tak, fordi I så med i dag. Smid et kæmpe like. Vi laver flere videoer hernede fra. Subscribe her. Jeg fik købt mig en kæmpe ting. Rolex, jeg er mega glad for det. Der kommer flere videoer herfra. Vi ses. Kongen har sendt os en video. Nej. Jo. Nej. Jo, han har sendt en video. Jeg kan ikke næsten ikke tro det. Hey dreng, velkommen til min crib i Abu Dhabi. Desværre så skal vi være i Australien på en business trip. Jeg håber I kan lide det. Life's good, boys. Enjoy it. Kong Marius.